Hvem var det så, jeg så herovre lige før? Jeg tror da nok, jeg kunne tænke mig, at der var en god kæl hjemme her nu. Du kan da tage ham, der står der og fritter lidt med armene. Ja, det er også rigtigt. Hvad kan du bruges til? Kan du ligge hos mig lidt? Nej, se, han ved ikke noget. Han ved ikke noget.